kan I høre, hvad der sker? Eller? Ja, ja. Jeg kan ikke høre så meget af de andre. Nej, de er meget stille over. De er meget stille. Det er også fordi, det højtalerne er ikke så store, som de kunne være. Men man kan godt lave en... Det står her. Nu kan vi gøre det, at vi laver en improvisation, som er sådan lidt koncentreret med nogle regler. Ja. Så man kan sætte nogle regler op. For eksempel kan man sige, at en person gør noget, og den anden person gør det modsatte. Så hvis jeg går herover, så går du derover. Ja. Hvis jeg går herover, så altså ligesom i forhold til en midter, man kan se på forhold til et midtpunkt. Så når jeg er herover, så er du derover. Så det hele tiden har midten som modstand. En anden mulighed er at sige, at der er en person, der går rundt, og den anden person kommer ind på mig. Så prøv lige at snakke sammen. Hvad synes I, I vil lave for en info? Prøv at snakke sammen.